Vi kan sige velkommen til Thani Beach, Sangban, Udon Thani, den østlige Thailand. Velkommen til en lille video, der viser, hvad vi også har omkring Thani Beach. Lige inden for videoen her, det er Thani Beach, og så er det naboen til Thani Beach med en ny udgravning her. Vi flyver lidt videre ud i horisonten og ser på, hvordan naboerne har standet deres gøremål. Her har vi igen rismarker. Fantastisk flot rismarker her om bare 2 måneder, der står det hele fuldstændig grønt igen. Nu kan man se, at skovene har været brændt af. Man kan se, det hele det står lidt gold. Og det er meget normalt i den her februar og marts måned, der står det og bliver gjort klar. Foran i billedet her ser vi en mark, der er blevet fløjet og gjort klar. Det er typisk til sukkerrør. Sukkerrør det er også en af de grøder, man dyrker meget her i Saren. Nu flyver vi hen over lyset nettet. Videre følger vi vejen nedenunder her, som går ned fra Thani Beach. Vi kan kalde det bagvejen. Vi kører fremad. Og vi kommer hen til et tempel her, og vi flyver over templet, det er Wat Bar Thammar Badi. Det tempel her kender jeg også, overmunken og en flink fyr, skøn person, ham kan vi også ind og tale med. Ellers så er det meningen, at de videoer jeg laver her, er det både, hvor man kan se, hvor der er gangstier, hvor der er mulighed for at gå, cykle, komme ud og konterere lidt, og også ud og se, hvad det er for nogle naboer vi har til Thani Beach. Hvad er det for nogle ting, vi kan opleve i området her? Og der kan man jo sige, væk fra barne, væk fra bajerne, og væk fra det miljø, hvor man bare sidder og laver ingenting. Men her kan man virkelig komme ud, møde de lokale tæt på, og blive gode venner med de lokale. Kom ned og besøg de her dejlige vandsteder, de naturreservater, der er i området her. Et skønt, skønt sted, hvor man kan komme ud og se, hvad den thailandske isaren, den thailandske landbrug, det thailandske bondefolk, hvordan de lever, hvordan de bor, hvordan de gør. Det er nemt at blive gode venner med dem, det er bare at komme ud og så give dem 5 minutter, lad dem lige se os andet, så er jeg helt sikker på, at vi får en masse gode venner. En bondemand kommer forbi med sin kreatur. Det er faktisk meget normalt, at bønder, der bor i området, vandrer rundt med deres kreatur. Her har vi en bondemand, der kommer med små 20 kreaturer. Dejlige, flotte køer. Og det er noget det, vi kommer til at opleve som hverdagskost, når vi kommer til Thani Beach. Og det er også en af de ting, jeg godt kan lide i Saren. Det er netop alle de dyr, der har fuglearter, og køer, kreaturer, bøfler og den slags. Også elefanter engang imellem kommer forbi, skal man ikke blive forskrækket over. Et skønt område med masser af fugle, masser af dyr. Og det er det, vi jo rent faktisk går efter, når vi vælger at bo her i Saren. Det er naturligt af Thailand. Vi flyver videre ud i naturen og ser på, hvad der er af spændende ting at sære omkring Thani Beach. Og som sagt, det er jo et landområde, og det er jo indagtigt derfor, vi har valgt at bo her. Det er fordi, vi godt kan lide den thailandske natur. Og det er der så sandelig også nok af at kigge på i området her. Det er helt sikkert. Vi kommer frem her, vejen ned fra Thani Beach og op, vi kalder det bagvejen. Den kan man følge lige så fint her, om man tager en cykel, eller man går en tur, eller man tager sin bil, stille og roligt på de her stier, de her gangstier, det er masser af skønt, skønt område, man kommer til her. Og så kommer vi hen til en å-system, der er under dronen, Nordå-systemet, er også flere kilometer lang, også en skøn vandretur, man kan gå der, og så kommer vi hen til naboen af Thani Beach, som man kan se naboen her, han er i fuld gang med at sætte hegn op. Fordi han vil også med ude på ude i Thani Beach, og her under dronen nu her, der skal han have bygget et hus, og så er han ved at sætte skildpadde op, og så er det også til at forberede som nabo til Thani Beach. Det bliver rigtig godt at få nogle naboer ud, og få nogle mennesker ud, der kan også fortælle os en masse om området, og også en masse om selve Sangban, som er vores nærmeste by, der bor ham her nemlig. Og ham vil vi også komme til at snakke med hver dag faktisk, og så spørge om alle mulige ting, der kunne være interessant for os, som kommer til at bo
i hans område og spørge, hvordan det vil det hele det fungerer, og hvad lever de af, og alle de spørgsmål, vi har, kan vi jo bare gå ud og så få svar på i området der. Nu har vi dronen, der flyver en lille tur rundt om selve søen i Tiny Beach, og der er det jord, vi ser på højre side. Vi kan kalde det den lille ø, der er på højre side, når vi kommer rundt her med dronen. Lige den ø, der er på højre side, der, det bliver selvfølgelig gravet ud. Det er mærket af, det der skal graves ud, så det kommer til at blive en kæmpe stor sø med fisk. Og der skal vi selvfølgelig have en fiskestang i hånden, så skal vi ud og hygge os med fisketure. Det bliver rigtig, rigtig skønt. Her kommer vi så hen til vores lille sø med god gammeldag. Det vil sige det her rød klod hamster og humster, som vi som kalder. Det er sådan en rejeart og en hummerart med røde klør. Og dem har vi i det lille vandhul her. Og det vandhul, det bliver ved med at være vandhul her, så vi prøver at se, at vi kan opdrætte nogle flere. Nu flyver vi ind over Tiny Beach, så altså, vi flyver ind over selve flyvegrunden her og følger en lastbil. Du kunne høre, der var noget larm fra en gravmaskine, og lad os prøve lige at se, hvad det er for noget, han har gang i vores nabo her. Det er ham, politimanden, der er vores nabo. Ah, han ved jo, Dana. Dana, det er rismark, og der er det typisk, hvis du har et fladt stykke land. Jo, så er du nødt til at have en gravmaskine ud, og så lave de her, der er meget, altså de her rigsmarker, der er hvor vældig det kan være i. Og så har han, nu har bundemanden her en dybde på en lille meter penge fra en normal niveau, og så ned til hans rigsmark. Og der tager man simpelthen over jorden af, og så planerer man ud, så man har en rigsmark i fremtiden. Og man siger jo gerne, fem leg i rigsmark, fem leg, det er nok til fødder og føde, for det føde. Det er en hel familie af ris til år. Det var bare rigtig, rigtig skønt. Vi flyver lidt tilbage igen. Og det her det er så hen over politimanden, så drejer vi rundt og ser Tiny Beach med vores hyggelige runde, der kommer til at ligge i en lange række dernede imod selve Tiny Beach. Så det bliver jo et dejligt, dejligt projekt, der kommer i gang med her. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Som sagt, en lille dronetur rundt i området for at se, hvad vi kan opleve, når vi er hjemme. Hvis vi skulle få en tur, cykeltur, eller bare ud og se, hvad der er omkring os, så kan vi se, hvilken rang, hvad for nogle retninger vi skal tage afsted i for at finde de ting, som dronen her har vist. Vi kommer fremad igen, og jeg kører en tur ned til et andet sted her, og det er lignagtigt Hui Luang floden, som ligger nede bag ved mit hus, der er der lige nøjagtigt 2,4 km over fra Tiny Beach. Det er jo også meget tæt på, så der kan man gå over, cykle over eller køre over, og så tage og se området ud her også, for det tror jeg, det er vist det. Og dronen er i, hvordan man vil se ud. Og det er et lækkert naturområde, vi bor i. Herfra, hvor dronen er lige nu, og så op til det nye universitet, der er kommet i Santa Clara, der er der 800 meter i luftlinje. Så det er jo meget, meget tæt på. Og det er jo helt årsagen til, at det er spændende at komme ud i området her. Det er jo den udvikling, der er i Santa Clara i øjeblikket, hvor de netop laver et helt nyt universitet, hvor der kommer over 20.000 elever. Og det gør jo så netop, at det bliver et helt byområde, et helt nyt byområde af Udon Tarni, der kommer her i Santa Clara. Og det er jo den udvikling, de andre vi kan komme med til. Og så kan man sige, hvad betyder det, der kommer en udvikling i Udon Tarni? Jamen det betyder, at der kommer helt nye huse, der kommer helt nye forretninger, der kommer helt nye tankstationer, der kommer helt nye skoler, hospitaler, politistationer, offentlige systemer. Det kommer ud i Santa Clara-området. De er jo allerede i fuld gang med at bygge. Så, på sigt med 5 og 10 år i fremtiden, der er der et kæmpemæssigt nyt område. Også ved Ringvejen, men to kommer i området her. Jeg kan ikke sige hvor, fordi
byplanen viser ikke nøjagtigt, hvor vejen kommer, men det bliver i det område her. Og det er også en af de ting, der gør, at man kan hurtigt hoppe på ringvejen og så komme ind til Uddagens Egnet Liv på hurtig vis herfra Sambar. Nu ser vi her, hvor vi er ved at allerede at renovere vandkanalen Hulvur. Den vil man udvide sådan, at vandet ikke stiger over, den spreder og ødelægger tegbundernes ismarker. Så der har man besluttet sig for at lave nye sider, som man kan se her på videoen. Så de her helt nye sider, man laver med sten. Og så tager man selvfølgelig jorden væk af bunden, som man kan se. Så skal det jorden selvfølgelig væk, og så kan vandet jo ikke fra videre. Og så laver man dernedad. Jeg ved ikke, hvor langt ud man kommer med det. Men man kan se, at man fortsætter ud i horisonten der med at lave nyt ved det her anlæg til siderne fra floden. Det bliver et rigtig flot projekt, når det bliver færdigt. Vi flyver en lille smule videre derudad langs Hulvur. Så kigger man helt over til helt over i højre hjørne, så man kan se nogle bygninger over, og det er altså det nye universitet. Der er et kæmpe område på højre side af Hulvur, hvor landet og jordstykkerne det tilhører regeringen. Og det betyder, at man ikke må bygge eller lave noget der, for der er det netop, at regeringen skal have plads til at lave de her kommunebygninger, altså kommunens bygninger og politistation og hospital og alle de ting, de skal til at bygge herefter. De har lavet universitetet færdigt. Der kommer masser af udvikling i de områder her. Og som man kan se på Hulvurfloden nedenunder her, jamen så er de jo allerede ved at renovere siderne. Og kigger man op i billedet, op midt i billedet, der har vi Borre, altså den kæmpe store sø, som jeg har været ude i filmen med rigtig mange gange. Så alt i alt, der suser jeg rundt i området, hvor vi kommer til at bo og være. Og der går lang tid, inden vi har fået udforsket det, kan jeg bare sige. Nu har jeg boet her i 13 år, og jeg kan stadigvæk finde skønne steder og cykle rundt. Og herovre til højre har vi den landsby, jeg bor i, og herovre til venstre, der har vi så den vandport. Og så helt over i venstre hjørne, der er det nye et lille hospital, et lokalt hospital. Også helt ny by. Så der ligger en masse nye ting i det område af Tiny Beach, vi kommer til at bo i her. Og det er jo nemt nok at se på billedet faktisk, at når vi kommer lidt længere frem i tid, så de jordstykker, vi har til salg nu her, jamen de vil jo bare stige og stige og stige, fordi det er sådan, som regeringen her får lavet Hulvurfloden færdig, de får lavet universitetet færdigt, de får lavet de ting færdigt, som de har gang i med at renovere, som er statens ejendom, statens ting og statens ansvar. Når det bliver lavet færdigt efterhånden i 3, 4, 5 næste år i fremtiden her, jamen så vil det smitte af på de jordstykker, der ligger omkring det her. Og det er vi inde i det øje af udviklet, som vi her vil komme til at dreje sig. Det er en rigtig god ting at vide, at det bliver renere, pænere, mere orden, mere system. Det er lige netop det, vi danskere vi rigtig godt kan lide. Og så når du har det thailandske natur og vi har planter, vi har træer og palmer og natur, vi kan plante og gøre, som vi vil at være i det her skønne land. Og så når man oplever, at regeringen i det land her, de også er i fuld gang med at renovere og genopbygge og genbygge og opbygge det hele taget nyt, det giver jo bare en rigtig stor glæde, så får man også mere lyst til at være, når man kan følge et lands udvikling og en befolkning, der går fra at være et rigtig gammeldags system faktisk, og så kommer det op og bliver til et mere moderne system. Det synes jeg er en af de ting, der får mig til at fortsætte med at være i området her. Det er den udvikling, der er her i Uddagens Egnet, det er for mig rigtig meget interessant. Men bare her, hvor videoen kører, hvor dronen flyver lige nu, er også et lækkert område af natur, vandløb. Det er elhammerne gammelt. Det er aldrig rigtig blevet rørt ved. Det, du kigger på her, det er det, som naturen selv har skabt. Og det er så bare det, som den thailandske regering prøver på at servicere, så det bliver til et endnu bedre område
og de folk, der allerede bor der nu. Og hvis du kigger op i billedet nu, op midt i billedet, helt op på oven, så er det selve universitetet, der er deroppe. Og det til højre, op i det højre hjørne nu, det er selve sportsstadion og sportshallen ude i universitetets sportsafdeling. Så det er selvfølgelig ret langt fra hele det udviklingsprojekt, som staten har gang i her. Og ude over en Tarni by, jamen, og så til Tarni by. Så det er også en af de gode ting. Man kommer lidt væk fra al larmen, og alligevel så kan man tage en scooter og køre ud midt i larmen. Det kan man 10 minutter, hver kan man holde ud midt i det. Det er den måde, jeg godt kan lide at komme lidt fra afstanden af det hele, og så alligevel være i et område, hvor det er skønt. Tak fordi du kiggede med her på en lille update fra Gutteren Tarni.